Hej, jeg hedder Anders. Jeg er indehaver af Hedehusene Køreskole. Og i denne video, der skal vi gennemgå bilens teknik. Det vil sige de ting, du kan blive spurgt om til din køreprøve. Du skal selvfølgelig gennemgå alt det her sammen med din kørelærer på den bil, du kører i. Jeg håber, at du vil finde videoen lærerig, så du bliver rigtig godt stillet til at kan svare på de spørgsmål, den sagkyndige stiller dig, inden I skal ud og køre. Held og lykke. Til køreprøven, der skal man kunne kontrollere bilens bremser. Selve bremsepedalen, den må ikke kunne trædes i bund, og det kan man kontrollere ved at træde hårdt på bremsepedalen, og her der må pedalen ikke begynde at synke, men den skal kunne holde trykket. Udover det, så skal selve pedalen, bremsepedalen, have en skridsikker overflade, og det er så ens fod ikke kan glide på pedalen. Vi skal også kunne kontrollere bilens bremse- eller vakuumforstærker, og det gør vi med slukket motor. Pumper vi en 3-4 gange på bremsepedalen. Her kan vi mærke, at den bliver helt hård. Når bremsepedalen er blevet helt hård, så tager man koblingen i bund, starter bilens motor, og her kan vi nu mærke, at bremsepedalen synker en lille smule. Det er et tegn på, at bilens bremse- eller vakuumforstærker er i orden, og bilen er lovlig. Når vi har kontrolleret selve bremsepedalen, så skal vi i motorrummet og se, om der er bremsevæske. Og vi skal åbne ud til motorhjelmen. Det gør vi ved at trække i håndtaget, hvorefter vi kan gå ud og kontrollere. Heroppe der har vi beholderen til bremsevæske. Væskestanden skal være mellem min og max, og det kan vi kontrollere ved at lyse ned på beholderen. Og her kan vi foran på beholderen se, om væskestanden er mellem min og max. Ude i motorrummet der skal vi kunne kontrollere kølevæsken. Kølevæsken sidder i beholderen herover, og den skal være mellem min og max, eller som den her er over minimum. Vi skal også kunne kontrollere motorolien. Man påfylder motorolien her, og her der måler man den. Vi trækker oliepinden op, holder et stykke papir ind på, og så tørrer vi oliepinden af. Hernede kan vi se måleområdet. Det nederste er det minimum, det øverste er maksimum. Så sætter vi oliepinden helt ned, og det er vigtigt, at den kommer helt ned. Trækker oliepinden op, og nu kan vi se, at oliestanden er mellem min og max. Herover der har vi beholderen til bremsevæske. Væskestanden skal også være mellem min og max, og det kan vi læse på beholderen her foran. Herover der har vi beholderen til sprinklervæske. Der skal være nok til en køretur, den må ikke løbe tør. Og det symbol, vi ser her, kommer til at lyse inde i instrumentbordet. Hvis væskestanden er for lav på beholderen, så skal vi have fyldt på. Selve motorrummet skal være rent og pænt og tørt. Der må ikke være udsivende olier eller andre væsker. Og det kontrollerer man ved at kigge rundt og se, at der ser pænt og rent ud, og det gør der. Så det er i orden. Når vi lukker motorrummet, så tag motorhjelmen ned, hold den i strakt arm, slip den, og så har du lukket motorrummet på en god og ordentlig måde. Nu skal vi til at kontrollere bilens styretøj. Der må ikke være retslør, og det kontrollerer vi på følgende måde. Motoren skal startes, derfor skal vi have koblingen i bund. Kontrollere bilen er i frigear, og så skal vi ud og kontrollere styretøjet udefra. Når vi kontrollerer styretøjet, er det vigtigt, at hjulene peger lige ud. Så tager du fat i rattet, bevæger rattet nogle små bevægelser frem og tilbage, og kigger ned på dækket på hjulet, så du kan se, om de bevægelser, du laver op på rattet, at de forplanter sig ud i hjulet. Hvis du skal kontrollere højre side af bilen, så skal du have hjælp af den sagkyndige. Så skal du have den sagkyndige til at dreje på rattet, mens du går herover. Så sætter du din fod ind på siden af dækket. Så beder du den sagkyndige om at dreje på rattet, og de bevægelser, han laver på rattet,
kan du mærke i din fod, og på den måde så ved du, at der ikke er slør i styretøjet i højre side. Vi skal tale lidt om bilens dæk. Et af de krav, der er til dækkene, det er, at det skal være samme type på alle 4 dæk. Her der taler vi om, at vi enten kører med sommerdæk, med vinterdæk eller helårsdæk. Udover det, så er det også vigtigt, at dækket ikke er revnet, mørnet og beskadiget, og det gælder også selve fælgen og hjullejen. Ydermere så skal dækket være pumpet til det rigtige tryk. Der har vi en tabel inde i døren, hvor vi kan kontrollere det, men vi skal jo på en tankstation, hvis vi også skal se, hvor meget luft der er i. Det er vigtigt, at vi kan kontrollere, om der er det korrekte dækmønster. Derfor drejer vi lige dækket ud. Det er vigtigt, at der er den rigtige mønsterdybde over hele dækket. Og i dækket har vi nogle små slidindikatorer, der er 1,6 mm høj. Hvis dækket kommer ned og er slidt i plan med selve slidindikatoren, så skal dækket skiftes, så er der ikke mønster nok på. Selve den lille slidindikator har vi flere steder på dækket, og det er så vi kan kontrollere, at dækket er lovligt hele vejen rundt. Nu skal vi tale lidt om støddæmperne. Dem skal du kunne kontrollere. Måden man kontrollerer støddæmperne på, det er, at man giver bilen en kraftig påvirkning. Hvis du trykker på motorhjelmen herude hårdt, så risikerer du at lave en bule i motorhjelmen, fordi at metallet er så blødt. Så det vi gør er, at vi åbner døren, sætter en fod ind i gulvet, og så giver vi bilen en kraftig påvirkning. Og når den har fået en kraftig påvirkning, så skal bilen falde til ro. Her kan du se, hvordan at bilen den bevæger sig og falder til ro med det samme. Da vi har 4 støddæmper på bilen, så skal vi jo i princippet kunne kontrollere alle 4. Hvis du bliver bedt om at kontrollere en støddæmper bagpå, så luk bagagerummet op, tag fat inden i kanten, giv bilen en kraftig påvirkning, hvorefter du skal se, at bilen falder til ro med det samme. På den måde har du nu lavet en kontrol af støddæmperne. Til din køreprøve, der kan du også blive bedt om at skal kontrollere bilens lys. Vi skal kunne tænde for bilens nærlys, og det gør vi ved at sætte tænding på bilen, det vil sige trykke på startknappen uden koblingen er i bund, ellers så starter motoren. Så skal vi have fat i lyskontakten, der sidder herovre til venstre under blæseren, og den skal vi have drejet helt over til højre, så er der nærlys på bilen. Bilens fjernlys, det tænder vi og slukker vi heroppe på blinkerarmen. Vi trykker armen fremad, så er fjernlyset tændt, og trykker den tilbage igen, så er det slukket. Bilens blinklys kan man jo kontrollere ved at blinke til venstre, kontrollere om det virker i venstre side, blinke til højre og kontrollere højre side. Men hvis vi vil kontrollere, om alle pærerne virker, så skal vi over have fat i havariblinket, sidder heroppe i midten. Det trykker vi på, og nu kan vi gå ud og kontrollere, at alle 6 blinklyspærer lyser. Bilen skal være udstyret med 2 nærlyslygter. Farve skal være hvidt eller gulligt, og de skal have samme lysstyrke og samme farve. Nærlyset skal kunne oplyse vejen minimum 30 meter foran bilen, og så skal lyset være en lille smule asymmetrisk i højre side. Udover det, så skal lyset have et fald på 1%. Og det kan vi kontrollere sådan her. Man stiller sig hen foran lygten, finder en skarp lysgrænse, går 1 meter væk, og her skal vi nu kunne se lyset være faldet cirka 1 cm. Det svarer til 1%. Alle lygter skal være rene og hele, og de skal virke. Nu skal vi tale lidt om lyset bag på bilen. Bilen skal være udstyret med 2 røde baglygter. Baglygterne skal være synlige på 300 meters afstand. Ydermere skal vi have 3 bremselygter,
en i hver side og en oppe i toppen. Hvis du skal kontrollere bremselygterne, så får du den sagkyndige til at træde på bremsen. Nu kan vi se, at bremselygterne er tændt, og de skal være væsentligt kraftigere end baglygterne, og det kan vi se, når de slukker. Og når man træder på bremsen, kan man her se, at der er en væsentlig forskel i lysstyrken. Udover det, så har vi nummerpladelys. Der skal sidde en eller to hvide pærer, der oplyser nummerpladen, så man kan læse den på 20 meters afstand. Man kan eventuelt holde hånden ind under, og på den måde kontrollere, at nummerpladelyset virker. Jeg har 2 på min. Vi skal også have 2 bagudvendte røde reflekser. De kan være bygget ind i lygteglasset heroppe, eller som på min bil, kan de sidde nede i kofangeren, og de skal være synlige, så man kan se, at der eventuelt holder en parkeret bil om natten. Som vi talte om tidligere, så skal man kunne kontrollere bilens blinklys. Det kan man gøre ved at tænde havariblinket. På den måde kan vi nu kontrollere, at alle pærerne virker. Farven skal være gul eller orange, og man skal kunne se blinklyset i kraftigt dagslys. Det vil sige, når solen skinner på bilen, så skal man kunne se, at blinklyset blinker. Kontrol af bilens visker og vasker foregår her jo over i højre side, og vi kontrollerer viskerne foran ved at trække viskerarmen mod dig selv. På den måde så kommer der vand op, og så kører viskerne 3 gange, hvorefter de automatisk stopper. Vi har også en visker og en vasker på bagruden, og den kan vi aktivere ved at skubbe viskerarmen fremad og holde den frem, så kommer der vand på bagruden, og så kører viskeren automatisk og stopper igen. Du skal også kunne forklare lidt om udstødningen på bilen. De lovkrav, der er til udstødningen, er, at udstødningen skal være tæt, den skal sidde fast, og så må bilen ikke ryge og larme unødigt. Det kan vi kontrollere, hvis vi starter motoren. Så går vi herom bagved, og heromme der kan vi se, at bilen ikke ryger, og vi kan høre, at den ikke larmer. På den måde har vi nu kontrolleret, at udstødningen overholder de lovkrav, der er til udstødningen.